Jamen, nu hader jeg jo rigtig meget. Rigtig mange ting. Men det her må jeg godt nok sige, at det er vel tæt på, at jeg tror, vi har noget, der... Og ikke, det kan ses ja. I finalen. Ja. Det her. Ja, altså, din timing, din indsats... Bare det der, sådan noget elsker jeg. Altså, du... Jeg hader sådan noget, som du laver. Og jeg blev oven i købet forfulgt af en mimer i New York, der var en ganske ung dreng. Hvilket har skabt et meget traumatisk forhold til den slags for mig. Det er godt, det er. Ja. Men, når det så er sagt, så må selv en kropsfjendsk kunstpersonlighed som mig jo desværre sige, at du har talent. Jeg er ikke meget for det, men ja. Og Julie? Ja. Yes. Selvfølgelig skal du da videre. Ja.